Før jeg mødte Vineyard, der var mit liv kaotisk og ensomt. Enten holdt jeg mig hjemme, og når det blev for meget, og jeg trængte til nogen at tale med, så tog jeg ind til de mennesker, jeg kendte fra mit gamle miljø, som der var misbrugsmiljøet inde ved hovedbanen. Da jeg mødte Vineyard første gang, det var Flemming, vores præst, og en, han havde med på Mercy Outreach. Og det var en af de dage, hvor jeg sad inden foran hovedbanen. Og så vidt jeg mindes, så sad jeg alene og tænkte, hvad laver jeg her, som jeg har gjort mange gange. Og jeg blev introduceret, og jeg spurgte ind til det, og jeg var spurgt mere og mere ind til det. Og den måde, jeg fik forklaret det på, og det var positivt, at det var et venskab. Et stort, vi kom hinanden ved, og jeg tænkte, der var den, for jeg er blevet spurgt så mange gange i livet om kirker og i alle trosretninger. Men det her, det lød bare, det var bare mig. Det kom bare til mit hjerte, at det var mig, og jeg sagde til, jeg husker mine ord lige så tydeligt, som jeg sagde det til Flemming, at jeg ville komme næste dag. Og hvis jeg sagde til mig selv næste dag, at nej, jeg venter til næste weekend, så skulle han ikke regne med at se mig, hvis jeg ville sige det til mig selv. Så ville det blive den evige floskel med i morgen. Og jeg mødte op, og wow, det var vildt. Mit liv her, efter jeg har mødt Vineyard og har været i Vineyard i en del år nu, er blevet meget bedre, og jeg har fået mere tro på mig selv, og fået mere glæde i mit liv, og fået så meget tro, og jeg ved ikke, hvad det hedder, men jeg har fået nervemedicin mod social angst i mange år. Og det tog jeg det skridt ved nytårstid, at jeg ville ud af, fordi jeg følte, at relationen til Gud og til kirken og til de mennesker, det gjorde, at jeg ikke var bange for de mennesker, fordi det var de mennesker, jeg gerne ville være sammen med jo. Jeg var kommet ned til i hvert fald under en 3/20 af mine piller. Og det havde jeg aldrig troet. Og det var ikke lykkes uden Guds og kirkens hjælp.